verdens største X-Factor-fan. Hej! Jeg havde ikke regnet med, at der kom det ud af det, der gjorde. Det er musik for mig, det der. Backstage X-Factor. X-Factor. Det er mega fedt, det her. Hej! Hej! Det er det vildeste. Jeg tror, jeg er verdens største X-Factor-fan. Ypperste, vildeste. Jeg har været med til nogensinde. Ses, venner. Hej. Det er mega fedt, det her. Backstage X-Factor. Super fedt. Backstage X-Factor. Super fedt. Super fedt. Ses, venner. This is back. Hej. Jamen altså, du rører jo direkte i finalen. Hold kæft, en god sang.